Og jeg har fundet lidt af mit udstyr her. Det her, det er ren butterfly. Det står lige der. Butterfly. Det hele er butterfly med den der. Det her julebuks og julebed og det hele. Vinterbed der. God begynderbed med boldkontrol og sådan noget. Så nogle med defensiv belægning på. Det er nogle, jeg vil have givet til en afdeling ude i Spangsbjerg, men det måtte jeg ikke. Her er net, julenet, internationalt godkendt. Netmåler her. Lige på tennisbolde også, der er også en over min sko her, som spilles med handicap. Det vil sige, at jeg har små metallåder på her. Jeg får holde mig ned i hastighed. Bolde, der er både store, og der er både gamle og nye bolde. Det er ikke lige huske, hvad der har været, men det kan man. Man kan også se, der er forskel på de to. Den gule der, den er lille. Den er større. Det tror jeg i hvert fald. Det er svært at se, men de laver større bolde og sådan noget. Svampe til at rense med alle det mulige rens her. Se belægninger. Og så med god. Klipper, cleaner. Det er sådan noget, der ligger. Udover det fjerner alt snavs, så ligger det en hinde, der giver ekstra godt sko. Jeg har også klipper og charme. Det der skum, det gør. Andet det er bare til at fjerne fedtstoffer med, og så beskytte det med sådan noget. Så skal der selvfølgelig altid være sådan noget fugle på. Så med god. Så er jeg klar til at bruge det.